Der er mange mennesker i denne verden. Der er dem, der er raske og ikke syge. Dem, der er mænd og ikke kvinder. Dem, der er kloge, ikke dumme. Smukke og ikke grimme. Og så er der dem, der er det hele på en gang. Baldur og Arni var både raske, smukke og kloge. Sønner af storhøvdingen. Hjemvendt fra et togt gav han dem begge en økse med skaft af perlemor fra havene på verdens bagside. Men en mild sommerdag kom bygden under angreb, og alle måtte søge ly. Det viste sig snart, at for den mindre Baldur var øksen for tung, og det kostede ham tid. Baldur mistede sin vestre arm den dag, og hans virkelighed var for evigt forandret. Følelsen af at være anderledes og udstødt tærede på hans sind, og pludselig vidste Baldur ikke længere selv, hvem han var. Han følte sig hverken rask, klog eller smuk længere. Han var blevet mindre værd end de andre. Storhøvdingen, der altid havde svoret, at under ham var alle mennesker lige meget værd, kunne ikke blot se til, mens hans yngste søn gik til grunde. Han besluttede sig for, at alle drenge, mænd, gamle som nyfødte, i alle bygder under hans stordømme, også skulle give deres venstre arm. For han vidste, at hvis alle er gået i stykker, er ingen gået i stykker. Og når Baldurs virkelighed ikke stod til at ændre, så måtte virkeligheden omkring ham ændre sig i stedet. Der er mange forskellige mennesker i denne verden. Og under storhøvdingen havde alle det til fælles, at alle var lykkelige, og alle var lige. Alle var lige lykkelige. Selvfølgelig var der bump på vejen, der skulle overkommes, og slag, der skulle udkæmpes. Men storhøvdingen havde altid sit øje på, at alle mennesker er lige meget værd. Og han vidste kun alt for godt, at når alle mangler en fod, mangler ingen en fod. Som årene gik, blev alle bare endnu mere lykkelige, end de allerede var. Og selvom det var velkendt, at et folk, der mangler lemmer, har dårlig balance, og derfor ikke burde kaste økser efter hinanden, så holdt man ikke tilbage. For man vidste også, at hvis alle bare har dårlig balance, så har ingen dårlig balance. Da dagen oprandt, hvor det utænkelige skete, behøvede storhøvdingen ikke at tænke længe, før han tog sin beslutning. Mange var bange, men ingen kunne lide at sige det højt, og storhøvdingen lagde som den sidste sit hoved på blokken. Og i sekunderne inden øksen ramte hans hals, så han ud over sit folk, og en salig ro bredte sig i hans hjerte. For alle de utilpassede og udstødte, de anderledes, svage, syge, de rige, de fattige, de smukke og de grimme, mændene og kvinderne, og alle de andre, der ikke selv vidste, hvem de var. Aldrig havde han set dem mere rolige og afbalancerede, og endelig var alle lige meget værd.